Jeg synes, man er voksen, når man kan tage ansvar for sig selv og andre mennesker. Når man er 18. Når man ikke er et barn. Når man har fået børn. Når man føler sig. Tage ansvar for sig selv. Det aner jeg ikke. Jeg hedder Alexander Wiener, og jeg er 66 år, jeg er lægeuddannet og arbejder på et sygehus. Grunden til, at jeg valgte at komme til Danmark, det var skæg. Jeg har set nogle film i Iran om dansk ost med store huller i, og så dansk neutralitet og lille, hyggelig land. Det var derfor, jeg valgte faktisk Danmark. Jeg hedder Morten. Og jeg er født i 1943, den 10. januar. Vi skulle arbejde meget, og så startede det kl. 6 om morgenen, og så kl. 6 om aftenen. Og så god skæg på landet, det var jo, at man holdt en times middag, så man kunne komme hen og sove. De var meget ældre, sådan de forskellige medarbejdere, det var det. Det var sgu egentlig rimelig hårdt, sådan, for en, både fysisk, men navnlig fysisk. Tiden var jo helt anderledes end det er i dag. Jamen, jeg hedder Stine, og jeg er 36. Man stopper med at tælle, når man når 30, så er det ikke så vigtigt mere. Jamen, jeg gik på gymnasiet, nede i Tønder faktisk, boede jeg i den. Det var endnu værre at være sådan teen pregnant, det er sådan en lille by på landet der, men det var sådan virkelig talk of the town. De der fordomme, det var ikke helt godt. Det var ikke den første gang, jeg fik en bajer i hvert fald. Det skete jo så meget på et vist tidspunkt, hvor min far han døde. Og i sådan en situation, der er man jo nødt til at være voksen, og det var jeg altså på det tidspunkt. For eksempel da vi skulle have gala og lancier og alle de der ting, der var det jo helt vildt, hvad folk gik op i med. Man skulle have de fineste kjoler hen fra de der udbutikker, og man skulle ankomme i limousiner, og de skulle have 20 cm høje stiletter på. De skulle til frisører og have vipper og hår, og hvor jeg kan bare huske, at jeg var sådan, jeg vil hellere gemme pengene og købe noget fint babytøj, og jeg vil hellere, ej, jeg satte på selv mit hår og fandt en genbrugskjole, som min stedmor hun syede om, så den blev fin, og jeg skulle have nogle flade ekosko, for jeg skulle fandme ikke falde under det der lancier, når jeg havde gry i maven. Og så det var bare nogle helt andre ting, der var fokus på, kan jeg huske, for mig i forhold til de andre. Det var ikke de samme prioriteter, vi havde på det tidspunkt, og det lagde jeg mærke til. Der var i hvert fald et eller andet der. Det kan godt være, det var der, man følte sig lidt mere voksen end de andre. Sådan tænkte jeg ikke, da jeg kom til Danmark. Jeg betragtede mig som en ung mand. Altså selvfølgelig, jeg var nødt til at tage beslutninger, mange beslutninger, selv. Uden at have en rådgiver, eller far, eller mor, eller søskende. Sådan var det, Bettina. Så begyndte jeg, så følte jeg virkelig faktisk at blive voksen af. Ja, 18 det er i hvert fald væsentligt mere end 14, det må jeg da sige. Det. På mange punkter føler jeg mig stadig ikke helt voksen. Altså, der er mange ting, hvor ja, jeg ved det ikke rigtigt. Jeg føler, at man er voksen nok for at deltage i demokratiet og altså valget, men ikke voksen nok til at stå beslutninger i sit liv. Det synes jeg ikke, man er som 18-årig eller 20-årig. Altså for voksne, det betyder, at man har erfaring. Man har jo ikke erfaring som 18-20-årig.
faktisk. Altså, jeg vil sige, man er nok voksne nok, man er nok over 30-35 år, så begynder man at blive ældre og har nok erfaring i sit liv. Men du er nok voksen, når man, jeg synes, når man du er udlært, at man begynder at tjene nogle penge eller sådan noget i den retning. Altså voksen, det er svært at sige, om jeg føler voksne. Man bliver nok aldrig voksne. Altså, jeg synes, det handler meget om det der med, at man begynder at ikke være så egoistisk på en eller anden måde. Når man er ung, så kan man godt sådan tænke meget sig selv først. Og det skal man jo også bare, fordi det er sådan lidt, hvad kan verden tilbyde mig? Men der sker et eller andet skifte på et eller andet tidspunkt, hvor man begynder at tænke lidt mere over andre. Ens prioriteringer, det bliver anderledes på en eller anden måde.